Jeg hedder Lotte Nielsen, og jeg er MCELs danske repræsentant. MCEL har været udsat for nogle voldsomme beskyldninger af Marie Coco Elisa, en journalist for 24 timer, og jeg vil gerne komme med et lille hurtigt modsvar. MCEL har udført over 6.000 transplantationer, uden at der er nogen, der har ført til kræft. Alligevel skriver Marie Coco Elisa den 19. september, at der er kommet nogle patienter hjem med hjernekræft. Jeg har bedt hende om dokumentation, og jeg har bedt hende om at tjekke hendes kilder. Til det har jeg fået svaret, at det kan jeg selv gøre. Så har hun beskyldt MCEL for at bruge stamceller fra børn til anti-aging og skønhedsterapi, og sætter dem i forbindelse med en skandalehistorie der er kørt for 10-15 år siden. Man kan ikke bruge stamceller for børn, det vil kræve donormatch, det kender vi inden for leukemibehandling og organtransplantationer. Hun prøver også at skabe forvirring omkring, hvad stamceller MCEL bruger ved at beskylde dem for dokumentfalskneri og om at lyve omkring deres celler. Nu bruger de nemlig ikke stamceller for børn, men stamceller for befrugtede æg. Det er hun kommet frem til ved at kigge på MCELs hjemmeside, og fordi hun ikke kender terminologien inden for stamceller. Så anklager hun MCELs behandling for at være ulovlig. Hun har nemlig snakket med den ukrainske ambassadørs sekretær, der har fortalt, at stamcellebehandling kun må foregå på nogle bestemte hospitaler i Ukraine, og da MCEL ikke er et hospital, kunne de operere ulovligt. Han sagde dog også, at det var ikke ens betydning med, at de opererede ulovligt, for de kunne sagtens være et varemærke, og de kunne sagtens arbejde gennem sådan et offentligt hospital. Men derfor beskylder hun dem for, at de opererer ulovligt. Så anklager hun deres behandling for at være eksperimentelt. Det gør hun på trods af, at vicesundhedsministeren for Ukraine har skrevet brev til redaktøren i 24 timer, hvor han siger, at stamcellebehandling ikke er eksperimentelt i Ukraine. Det brev afviser hun med, at han er korrupt.